det største, man som menneske kan opnå, det er at åbne orange scenen. Jeg har fået lov til at komme op på orange scenen og råbe, hvad så Roskilde? Jeg skal nemlig mødes med Elin, som er leder af orange scenen. Men hvad hun ikke ved, det er, at jeg vil gribe muligheden for at spille en lille sang derop. En sang, der aldrig er blevet spillet på Roskilde før, og nok heller aldrig bliver det igen. Det her er jo et sted, som man ikke ser normalt. Orange scenen, men bagfra. Wow. Hej Elin. Hej, velkommen til Orange. Du er altså lederen af det her telt? Ja, eller hele scenen, ja. Jeg er så stolt og benådet over, at jeg får lov til at åbne den. Ja, du skal være meget velkommen. Er det her, alle går op? Er det også her, Prince kommer op? Ja, på... her kommer Prince, og alle vores bands går den her vej op. Lad os lige synge en gang, og så gå op i det. Ja. Wow. Det er jo virkelig stort, det her, Elin. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også en stor scene. Og der er 60.000 mennesker herude. Ja, det er Nordeuropas største scene. Vi har jo, ligesom spiderne de får mærker, når de har fået en dolk eller et eller andet, så har vi orangemærket. Ja. Og det vil jeg nu give til dig. Okay. Og når jeg så er færdig med at åbne orange scenen her, så skal du vurdere, om jeg har gjort mig fortjent til at få det mærke. Ja. Nu vil jeg med rystende hænder, ja, kan vandre ud mod scenekanten og, og få det sparket i gang. Yes. Wow. Jeg er sådan helt... du ved, jeg tror aldrig, jeg har set så meget plads før. Nej, det er en helt særlig følelse. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Går du aldrig herop, bare står og kigger? Ah, det er ikke så tit. Hvad så, Roskilde? Jeg kan godt mærke det. Jeg kan faktisk godt mærke det. Må jeg prøve mikrofonen også? Hvad så, Roskilde? Det er faktisk, det er endnu bedre nu. Skal man forvente en reaktion? Ja, så råber de og buer og armene i vejret. Og... Jeg tror, ham deroppe på kranen, han reagerede. Ja, han reagerede. Ja, han var glad. må jeg prøve at spille en sang? Ja. Jeg er lidt snyd, men det går nok. Tror du, When Saints tror du, de bliver sure? Nej, jeg tror, de lever med det. Og vi hedder Mønsterbryderne fra Mors. Det er forspillet. Det er bare forspillet. Jeg ligger. Og tænker på alt det, du sagde, det ramte mig. Jeg prøver på at kunne forstå, hvorfor jeg er svag. For dig kan ikke holde mig tilbage. Jeg hiver fast i ord, du sagde, at jeg er smuk. Jeg betyder. Hvordan synes du, det gik, Elin? Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg synes, du har åbnet orange i år. Ja. Jeg håber virkelig ikke, at de der When Saints Go Machine, at de bliver sure. Nej. Har jeg fortjent mærket? Det har du, ja. Yes. Det her, det er så vildt. Det ved jeg ikke, om du forstår. Det kan jeg godt forstå, at det er vildt. Det er jo en sang med Amalie, det ved jeg ikke, om du ved. Og med Amalie? Nu ligger jeg backstage og hviler mig oven på den fantastiske oplevelse, det var at åbne orange scenen. Og det er faktisk i selv samme Fatboy, hvor Prince skal ligge. På søndag. Men indtil han kommer, så kan jeg godt ligge her. Og nyde, at jeg har fået mit mærkat. Og glæde mig til i morgen, hvor der venter en ny udfordring.